indkomsthuset gør det forkerte, men det er kun på grund af afmagt fra regeringen. De har brug for at løfte os som nation. De har brug for at fortælle dem, hvad de gør ved os, alt din lidelse, alt din lidelse, alt det skøje, de gør ved os liv. Hvem der slår ihjel, hvem der voldtager, skal vide, hvad de gør forkert. Tal til dem med hjertet. Tal til dem med følelserne. Tal til dem med alt, hvad I kan komme i tanke om. Ram på deres hjerte, hvor de har låst sig fast. Ram dem, hvor de er løst fast i tiden. Sløg. Kom med mig til fremtidens land. Lad os fuldføre Danmark som monumentet. Vi har brug for et monument, ligesom englænderne, USA, amerikanerne, russerne og alt i verden, undtager Danmark har deres egen monument. Det vil jeg gerne bygge for jer. Men jeg har brug for jeres støtte. Jeg har brug for jeres kraft. Jeg har brug for jeres arbejdsinder. Jo flere penge, I spiller i kastværelsen, jo mere vil jeg udvikle for. Og samtidig vil jeg også reducere skatten af tiden kommer med min egen indtægt at få ind af udlandet. Jeg lover at gøre det, eller i hvert fald i alle, der står i magt for at fuldføre det i mine ord. Så jeg lover at gøre alt, hvad jeg kan indføre til at lure og for at være en god leder overfor alle. Kom nu statsminister Thomas Mærk Nielsen, kom nu overborgmester Thomas Mærk Nielsen. Tak fordi I så med.